Hej alle sammen, jeg hedder Simon, og det er mig, der ejer en ensom blogger. Jeg kommer fra Sjælør, rigtig oprindeligt fra Høje-Taastrup og Taastrup, der er født og opvokset. Jeg er rigtig dårlig til at forklare ting, så bliver jeg sikkert klippet en hel del i den her video. Men jeg lavede bloggen, fordi at, jeg egentlig rigtig har en blog, der hedder Silo, for det er mit kælenavn. Og den havde jeg så, den kørte ikke så godt, fordi at jeg postede ikke så meget, eller ikke så mange opslag ind og sådan noget. Og grunden til at jeg ikke gjorde det, det var fordi at jeg ville ikke opstille sådan en falsk liv omkring hvordan jeg er. Det rigtige liv er, at jeg lever ensomt, jeg lever sammen med min far, og så har jeg sådan set 2-3 veninder tilbage i mit liv, og det er sådan set det. Så jeg laver ikke det store sådan til hverdag, ikke at jeg har et arbejde som tjener. Men ellers, når jeg ellers er fri og har fritid, så går jeg bare hjemme og laver ikke en skid. Og det er selvfølgelig ikke så sjovt. Det er sådan set grundlaget for, at jeg lavede min blog for at fortælle om mit ensomme liv, og hvordan jeg egentlig rigtig har det, i stedet for at opstille sådan en falsk liv. Førhen, da jeg var yngre, der havde jeg mange problemer med, at jeg var lidt trist og nede i sådan et sort hul, og alt var bare et helvede. Selvfølgelig er det også et helvede nu, men i forhold til dengang, der var jeg græd af mig selv i søvn tit, og der var jeg nede i sådan et sort hul, og ja, det var ikke skide sjovt. Men rent sådan følelsesmæssigt lige nu er jeg bare sådan lidt... Jeg er hverken glad, trist, sur eller noget, jeg er bare sådan... plain, hvad man kan kalde det. Jeg ved ikke, lever bare, tager en dag ad gangen. Ja, det er svært at forklare. Men selvfølgelig det er trist ikke at have nogen venner, man ser hver dag. Altså sidst jeg så en af mine veninder, det var her i august måned sidste år, tror jeg det var. Ja, så det er sådan august, og så her for 2-3 uger siden har jeg set mine veninder. Så der går sådan rimelig lang tid mellem jeg ser dem. Jeg har lært at sætte have mere respekt for mit liv og tænkt, du skal bare være glad for, at du er sund og rask, og du er i live. Du mangler ikke en arm, og du får mad hver dag, og du har et arbejde i forhold til børn nede i Afrika, som må sulte og det ene eller andet. Så derfor prøver jeg at værdsætte mit liv til en dag ad gangen. Og så sige, at din familie er her, og så din familie holder af dig på den ene eller anden måde. Og det gør de få veninder også, du har tilbage, de holder også stadig af dig. Så derfor må jeg sige til mig selv, jamen, så er der nok en grund til, at du er her, og der er nok også en grund til at leve, fordi din familie holder af dig og elsker dig. I stedet for at se negativt på tingene. Selvfølgelig er det ikke så sjovt ikke at have specielt mange venner og veninder, fordi lige så snart man kommer ind og farer mig, så er der ikke noget at leve. Så sidder jeg bare i min egen verden på computeren, sidder og ser fjernsyn. Jeg har jo ikke en skid det kedelige liv, men ja. Så det er sådan, jeg kommer gennem min hverdag. Jeg prøver bare at sige, du er sund og rask, du har et job, du får mad på bordet, og det burde være godt nok. Altså, det burde man jo respektere. Selvfølgelig vil man gerne have nogen at se hver dag og gå ud med og have det sjovt med, fordi så kommer man måske en lille smule lettere gennem livet. I stedet for at man bare kommer hjem og sidder og glor og sidder på computeren og sidder til fjernsyn og alt det. Og så nogle gange så tænker jeg også, om de små børn nede i Afrika, de har jo slet ikke alle de bekymringer. Altså, ja, nu bliver det rigtig mærkeligt og sort. Altså, herhjemme, der har vi jo så mange ting og bekymringer, vi kan tænke på. Tænker vi er bange for at miste arbejde, vi er bange for at miste vores hjem og det andet. Vi har hele tiden bekymringer og alting vi skal bekymre os om, og vi har venner og bekymre os om vi har nok mad og nok at drikke, og bekymre os for om vi når at blive klar til festen på lørdag, og alle mulige bekymringer, hvor jeg tænker nogle gange, så må det være nemmere at leve i Afrika. Jeg siger ikke, det er nemmere på den måde, fordi de har jo stadig problemer med at skaffe mad og drikke og rent vand og det ene og andet, men jeg tror bare ikke, de har samme bekymringer, som vi har. De går ikke at tænke over, den helt store fest på lørdag, bliver alting nu klar, og finder vi ud af, hvor vi skal tage hen, og hvem kommer ikke. Altså, der er så sindssygt mange bekymringer, tror jeg, hvor at
hvis man levede i Afrika, så har man sgu nok ikke alle de bekymringer om så mange ting. Der tror jeg bare, de prøver at være, ikke at værdsætte det liv, de har. Eller det gør de jo nok, de kæmper hver dag for at overleve. Men du ved, de måske værdsætter deres liv noget mere i forhold til, hvad jeg for eksempel gør og burde gøre. Og derfor er jeg også begyndt at lære at værdsætte mit liv noget mere. Fordi at jeg har et hjem, jeg har tag over hovedet. Jeg får mad hver dag, og jeg har et arbejde, i stedet for at se negativt på det. Jeg ved ikke, om det giver helt nogen mening, men jeg er begyndt at værdsætte mit liv noget mere, og så prøve at tænke de baner. Fordi jeg tror ikke, at nede i Afrika, at de går og tænker over, kommer der nu så mange mennesker på lørdag til den store fest. Jeg tror, de lever på en anden måde og tænker anderledes, end vi gør. Vi går og stresser hver dag, og går og stresser og tænker, når vi nu det hele, og det ene eller andet, og har alle de bekymringer. Jeg tror, at de har lidt, altså vi har alt for mange bekymringer, hvor jeg tror, at de har få bekymringer. Hvor de mere tænker og fokuserer på, at de skal tage overhovedet mad og drikke. Det er sådan set det. Jeg tror, det er de store bekymringer, de har. Ellers så tror jeg, de er sådan lidt mere nede på jorden og prøver at værdsætte deres liv noget mere. Og jeg burde også værdsætte mit liv noget mere, og det er også det, jeg prøver at gøre ved at sige, i stedet for at gå ud og hoppe ud for en bro eller tage mit eget liv, og så sige, hvad fanden, jeg tager over hovedet og det ene eller andet. Er det ikke det vigtigste? Og jo, det er det, stort set. Så kan alt det andet komme derefter. Jo, jeg blev mobbet sådan set hele mit folkeskoleliv med, at jeg var tynd. Det kan man se, det er jeg stadig. Ja, jeg blev slået meget på, fordi jeg var nemt offer, fordi jeg er så tynd, så var det nemt at slå på mig. Fordi at jeg havde svært ved at svare igen, og jeg var meget sådan indadvendt og snakkede ikke med nogen og genert og sådan noget. Så nu styrketræner jeg for at få kødboller på min spaghettiarm, for at jeg kan få lidt mere selvtillid, og så jeg gør det mest for min egen skyld, for at føle, at jeg er mere værd og sige, at jeg synes, jeg skulle okay ud, selvom jeg har så tynde arme. Jeg har skåret mig selv i armen, det ved jeg ikke, om man kan se. Jeg har skåret mig selv i armen 2 steder her. Der er 2 streger her, og så er der 3 streger den anden vej, det ved jeg ikke, om man kan se. Hvorfor jeg gjorde det? De 2 ar her, det var på grund af en kæreste eller sådan noget. Det er mange år siden, jeg kan faktisk ikke rigtig huske det. Jeg gjorde det med selve metallet, der sidder på en lighter ude for enden. Jeg rev af, og så tog jeg bare og gjorde det 2 gange. Det er dumt, og jeg gør det ikke mere, og har ikke gjort det rigtig mange år. Det er noget af det dummeste, fordi at man skal leve med det resten af livet, at man har de der arme på sine arme. Så de 3 andre jeg har armen, som er skåret den vej ned igennem, det er fordi, at jeg har prøvet på et tidspunkt, hvor jeg sad og diskuterede med min mor og far derhjemme. Det var dengang, de boede sammen. Så fik jeg en diskussion med min lillesøster, der blev irriteret på hende, og så endte med, at jeg smed en gaffel efter hende. Og så var det min far, han blev så sur og blev færdig med min arm, mens vi sad og spiste sådan overfor hinanden. Så han var færdig med og blev sur og sagde alt muligt, jeg kan ikke huske det, det er så mange år siden. Og så endte med, at jeg tog min kniv, der lå på bordet, og så gjorde jeg sådan 3 gange på min arm. Og min mor gik i chok over det og begyndte at græde og sådan noget. Og min far han gik også i chok, og min mor hun rakte ud efter min arm for at tørre det der blod op fra min arm og sådan noget. Og så trak jeg armen til mig og sagde, at det var og sådan noget. Og så endte med, at jeg gik ind bare på min eget værelse. Så ja, så skete der jo alt muligt diskussion ud af det. Det var ikke sådan, så at der skete det store. Det var ikke sådan, at vi kom op og slås og kastede med tingene og sådan noget efterfølgende. Det var ligesom der, det sluttede, og så kørte det bare stille og roligt hen, og vi diskuterede fransvag og snakkede fransvag og råbte lidt af hinanden og græd og det ene og andet, og så sluttede det ligesom der. Jeg har de her 5 ar, som er lige synlige ar. Ellers så har jeg også gjort det på benene, på indersiden eller inderlåret. Det kan man så ikke se, fordi de har været så små. Heldigvis er det kun dem her, jeg har tilbage. Men heldigt og heldigt, det er det jo ikke, fordi at det er et rigtig synligt sted, de sidder. Så der er også rigtig mange, der spørger om, hvor de der ar de kommer fra, og så siger jeg, vil du høre sandheden, eller vil du høre løgnen? Så ved folk godt, at det er fordi, jeg har skåret mig selv. Før i tiden prøvede man jo altid at dække over det, der fortalte man jo bare en løgn lige med det samme. Lige så snart folk de spurgte, den dag i dag, der har jeg jo lært at leve med dem, så må jeg sige, jamen det er dumhed, og det er ting, jeg har gjort for mange år siden, så det er jo sådan, det er, i stedet for at prøve at skjule det og dække over historien. Så jeg tør godt sige det som det er. Det er ikke sådan, at det skal være hemmeligt eller en eller andet. Fordi der er mange mennesker, der har gjort det, og det er fandme dumt.
Så det er noget af det dummeste, så lad være med at gøre det. Det er rigtig grimt, og I skal leve med det resten af jeres liv, så lad være med det. Det er så dumt, og man vil fortryde det bagefter. Det er efter så mange år. Man lever stadig med det, og det er fandme ikke kønt. Så hellere opsøge noget hjælp. En psykolog, eller en rådgiver, eller en eller anden rådgiver på jeres skole, eller ring til. Der er så mange forskellige livslinjer, og det ene eller andet kontakt, børnerådet eller sådan noget, hvad fanden det hedder alle sammen. Det var det, jeg havde at fortælle. Jeg ved ikke lige, hvad jeg mere skal fortælle om mig selv. Så er I velkommen til at stille mig nogle spørgsmål inde på min Facebook-side, en ensom blogger. Stil mig nogle spørgsmål derinde, eller gør det inde på det der ask.fm/ensomblogger. Stil mig nogle spørgsmål der. Så skal jeg nok prøve at besvare så mange som overhovedet muligt, eller lave en ny video, hvor jeg besvarer nogle spørgsmål. Og så skal jeg også lige fortælle jer, at der er rigtig mange, der skriver til mig privat inde på en ensom blogger inde på Facebook. Der vil jeg lige sige, at jeg vil prøve at besvare rigtig mange af dem, så mange som overhovedet muligt. Der kommer rigtig mange. Jeg har over 50 beskeder liggende i min indbakke på en ensom blogger inde på Facebook om personlige ting og personlige problemer eller en eller anden. Jeg vil rigtig gerne hjælpe rigtig mange af jer, men det er bare svært for mig at håndtere det, og det ene eller andet at tage mig tid til at besvare alle sammen på en gang. Jeg har prøvet at besvare så mange som overhovedet muligt hen ad gangen, men jeg kan ikke sådan lynhurtigt besvare dem. Folk de forventer nærmest, at jeg sidder klar, og så skriver de, hvorfor svarer du ikke? Og jeg har ikke engang læst beskederne endnu og sådan noget. Jeg skal nok besvare dem så hurtigt som muligt. Men som sagt, jeg er ikke psykolog, og jeg er ikke rådgiver, og jeg er ikke uddannet til det eller noget som helst. Jeg gør det for at hjælpe, og sådan personligt vil jeg gerne hjælpe folk derude, der har det svært, og er ked af det og har nogle problemer eller andet. Men bare så I ved det, hvis I forventer at få svar med det samme, så er det ikke mig, jeg skal gå til. For jeg kan ikke give svar lige nu og her, og også som sagt, fordi der er så mange, der skriver til mig. Så hvis I vil have noget hjælp, så vil jeg anbefale at gå ind på livslinjen.dk. Spørg forskellige steder, snak med en psykolog, snak med en over skolen, en lærer, så sige, hvem skal jeg snakke med, hvis jeg har nogle problemer, et eller andet. Jeg vil rigtig gerne hjælpe, og jeg skal nok prøve at tage mig tid til det, og det er ikke fordi, jeg vil være et røvhul og sige, og det gider jeg fandme ikke, men der er rigtig mange af jer, der skriver til mig, og jeg kan ikke nå at besvare alle spørgsmål på en gang. Så det var alt for mig. Vi ses derude, eller hvad man siger. Slut herfra.